Mit navn det er Kasper. Jeg er projektleder i Eltech og har været det i snart 2 år. Vi står på Carlstårn ude i Carlsbergbyen. Der er vi ved at lave 5 etager med kontorer. Vi står for at installere CTS'en her. Det vil sige, at vi laver alle styringen til de forskellige etager. Lige nu går vi 4 mand herude fra Eltech. Vi bruger vores egne elektrikere til at lave installationen herude. Så de går over og laver både CTS-installationen og den strøm, vi skal bruge til de forskellige zoner. Så installerer de vores CTS-tavler og trækker kablerne og laver supplerende føringsveje ud til de forskellige komponenter. Kunden har haft et ønske om, at vi på zoneniveau kan styre de enkelte rum. Det gør vi ved at vi har en rumføler, hvor vi måler på temperaturen og CO2'en. På projektet her har vi haft en masse vagspjæld og kølebafler, og der har det været super vigtigt at holde tungen lige i munden i forhold til placeringerne af de forskellige vagspjæld. Også så vi senere hen i forløbet, vores tekniker han har de rigtige adresser og placeringer på de forskellige spjæld.